FC Copenhagen. Danmark. Så starter vi igen. Dinamark. Lort. Jeg sidder sikkert. Han ved godt, han er i tv. Sikker Per, i hele uniform. Che cabeza grande. Bayern 04. Ja, Leverkusen. Det var sgu okay. Nico. Han er pisse, når man er bange ud, han gør. Han ved, Nico spiller ham, mand. Nikolaj Jørgensen. Jeg har Kimse Kinchi. De har Kim til clean. Drenge, Bayer Leverkusen venter i playoff til Champions League. Hvordan lyder det? Det lyder fint. Af svære modstandere var det måske den fleste af os helst så. Og dig, Sanka, hvad siger du? Jeg er bare glad for Nikolaj. Nu er han kommet ned og får lov til at vise dem, hvad de gik glip af. Hvordan er mulighederne sådan, ser du? Jamen altså, over en bred kamp var alle kampene svære, ikke? Så jeg vil sige, vi er underdogs, men det var vi også sidste runde, og det ligger måske meget godt til os tysk fodbold, men jo, det bliver rigtig svært. Tysk fodbold ligger det godt til FCK, Sanka? Det burde det. Det er lidt det samme, som vi praktiserer, hvor vi sige, at vi er en lille smule mere taktisk disciplineret, hvor det omvendt bliver det stadig en stor mundfuld, men jeg tror godt, at det kan lade sig gøre. Hvad kræver det, hvis vi skal i de forjættede land endnu en gang? Nu starter vi jo i Parken, så det kræver et godt resultat hjemme, og det bliver nok lidt, som vi plejer at gribe dem an, som vi også så mod Nipro, at det er hjemme, hvor vi mener, at vi kan vinde kampene. Så jeg tror, det bliver nogenlunde samme opskrift. Hvor meget glæder du til den kamp? Rigtig meget. Rigtig meget. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.